Sådan! Så er vi sgu klar. Den første pack-åbning af de her nye Dream X. Ja, mega hedder de også, sjovt nok. Kan man jo læse alle steder på den. Men det er nogle mega fede pakker, hvor der er et hit per pakke, og der er 10 pakker i sådan en boks her. Så, og jeg skal åbne det med ungerne igen. Så jeg starter med at åbne nogle pakker, så bytter vi, og så kommer de og åbner nogle. Og så må vi se, om vi får noget fedt. Der er nogle super fede chase-kort i, som man kan få med Gengar og Dragonite, og der er rigtig mange fede. Man kan se dem her på boksen. Pikachu og Mewtwo og en masse rigtig, rigtig gode kort. Men jeg tænker bare, at vi skal til at komme i gang. Så jeg starter. Og jeg tænker, at jeg starter med at åbne begge pakker, og så lige klippe dem op, så de er nemmere at komme til. Fordi ellers så sidder man og fedter noget med det. Sådan, der er 20 pakker her, vi skal have åbnet. Så må vi se, jeg starter med at åbne 6 af dem, og så bytter vi. Og så kommer drengene og får en hel masse mega fede kort. Første pakke. Og flot klippet. Ja, vi starter bare. Jeg kan ikke huske, hvor mange kort man skal lægge af, så nu starter vi her. Se om vi får noget, der er... Det er første specialkort. Det var da 2 meget fede kort. Første pakke. Nams. Så næste pakke, så må vi se, om det giver lige så meget held som før. Husk endelig at give like og subscribe på videoerne her. Det var også meget fedt kort. Ja, der var ikke mere i den end det ene. Nå, næste pakke. Ej, den har jeg også klippet flot. Og jeg er dygtig. Og når drengene skal åbne, så kommer der ikke til at være så meget lyd på. Så vi nyder bare, hvad de åbner af kort, og så slutter jeg af, når de har åbnet. Rayquaza. Og også et meget sejt kort. Det var de 3 første pakker. Så må vi se, jeg har 3 pakker tilbage. Så åbner ungerne de sidste. Så må vi se, hvad der kommer her. Det bliver nu godt. Ja,
I må undskylde, der ikke er navn på mange af dem, men jeg kender dem ikke, så det er så nemt. Jeg ved, om den er noget værd nu, der er sådan en Team Rocket stamp. Bling bling. Det kan godt være, inden ungerne kommer på, at jeg lige klipper alle pakkerne op, så de er gjort klar til dem. Så slipper I også for at vente på det. Det var også sejt kort. Ej, det er nogle fede kort, nogle af dem. Hold da op. Sidste pakke, jeg åbner her. Og så klipper jeg lige de andre op bagefter. Nå, lad os se, hvad der kommer. Garchomp, den kender jeg. Super fedt kort det sidste. Jeg klipper lige de næste op, og så bytter vi plads, mig og drengene. Så mangler jeg kun at klippe de 2 sidste pakker. Så er vi sådan set klar til, at vi får åbnet de sidste. Og som sagt, husk at smide et like og subscribe til kanalen, fordi der kommer til at komme meget mere af alt muligt forskelligt her på. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, 6, 7. Ja, I knows. Nu bytter jeg lige plads. Så kommer de og åbner en bunke hver her.
Dragonite Code. Det var sejt. Og så er det bare 2 kedelige almindelige de sidste. Den må I gerne få, drenge. Nej tak. Så vil jeg hellere have den her. Ved du hvad? Den lægger du lige over til de andre. Sådan. Så tager vi den næste. En. Kan du gå imod? Der var en Rayquaza mere. Den der snupper jeg lige, tænker jeg. Det var også et pænt kort. Hold da om. Holy shit. Jeg har så taget 3 efter. Når jeg... Den her, det er din bunke, den jeg lagde her. Okay. Den du er i gang med at åbne fra. Så den åbner du færdig. Så er det Nora bagefter. Nej, jeg mangler et kort. That's pretty good. OMG. She got good. Mewtwo. Mewtwo. No fucking way. Kan vi ikke, når du har åbnet en pakke her? Så smider du den lige herover i skralden. Ja. Ew. Ew. Normale lort. Og stiks. Det er jo mange. Jo, begge. Jeg kan ikke engang se. Der er også et sejt kort. Et eller andet med iron. Valdemar. Specialkortene lægger du herover, Okay. så de ligger for sig selv. Alle de andre almindelige kort, dem samler du altså lige, og så får du lagt dem væk. Ikke? Fordi ellers så ligger de og roder. Og det er også et sejt kort.
Det var sejt. Så bytter vi lige en gang til. Det er den bedste gang, Pokémon-kort, jeg nogensinde har taget. Må jeg lige samle dem her og lægge dem her? Ja, selvfølgelig må du det. Du lægger bare de normale herover. Sådan der. Er det så mine to med den her bunk? Ja. No. Okay. Jeg skal nok sørge for at lægge de normale. Jamen, jeg skal lægge den. Klap! Den er sgu meget fed. Howlucha. Tuta. Det var en af dem, jeg gerne vil have. Bare jeg lægger dem lige heroppe, fordi så kan man se, hvad der er Valdemar, og hvad der er mit. Hvad der er jeres? Ja. Og så den her sgu derop. En pakke mere. Indtag. Det var en af dem, jeg også gerne vil have. Far, den er meget værd, far, den er meget værd. Den er 200 kroner eller sådan noget. Ej, den er da flot, den er da fed. Ej, hvor er den pæn. Og så fik jeg også den her. Det var en tykdrag. Nå. Så lægger jeg lige. Jeg ved ikke om den. Sådan der. Oj, den glød. Jeg kan så lægge dem over på den anden side, hvis der ikke er plads. Ja. Ej, for pokker, mand. Ja. Den er sej. Chicken good. Og så også den her. Det er nogle to fede kort. Så er det en pakke mere. Der kan jeg godt lige få op. Og så samler vi lige dem der. Oj, den er meget sej. Den der, det er sådan en abe. Den er også meget fed. Wow. Bling bling. Det er meget fedt. Ej, for pokker. Hvad er det? Den har jeg ikke set før. Den er meget fed. Wow, den er sej. Den er... Holy moly. Nej, Valdemar, vent. Oj, moly, mand. Ja, jeg skal nok lige give dem. Vær så god. Oj, den er meget fed. Zekrom. Jeg ved ikke, om I kan se den. Ej, den er også Pokeball. Det er den der... Ej, nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Den er også meget fed. Vil du have den? Er der en pakke tilbage?
Last Pack Magic. Det er lige præcis det, man siger. Så Ja. der forventer vi enten, der kommer en Gengar eller en Dragonite. Håber Og vi. hvis der ikke gør, så er det bare ærgerligt. Last Pack Magic. Gå. Gå. En Garchomp. Tager jeg lige den her. Og så kan han lige få lov til at slutte af. Ja, vi kan lige starte med lige at rydde noget af alt deres rod sammen her, som de har præsteret. Men det var sådan set det. De 2 bokse. Super fed boks at åbne. Der er rigtig mange fede kort og rigtig mange fede hits. Så hvis I vil købe dem, så kan I købe dem rigtig mange steder. Bare søg på det, der står her nederst. Mega. Og så hedder de Dream X. Så ønsker det i julegave eller fødselsdagsgave, eller hvad I vil. Og så ses vi næste gang. Hej!